når man arbejder over i opgang 2, så bliver man altså nødt til at være der 100%. Fordi man ikke kan... Altså der er så mange ting hele tiden, man skal forholde sig til, og selvom man går derfra klokken 3, så ringer telefonen måske klokken 5, og så er der en, der skal lige et eller andet, eller spørge om et eller andet, og nu har jeg også været ansvarlig for bilen. Det vil sige, tit sådan lørdag morgen, så er der nogle af de unge, der har ringet og spurgt, om de ikke må låne bilen og sådan noget. Jamen, altså, jeg har aldrig været så optaget så meget, som jeg har været af det arbejde dernede. Fordi jeg var vild med det, jeg synes, det var enormt spændende, ikke? Og det synes jeg, lige den sidste måned, det synes jeg var lidt for mig, ikke? At jeg ikke fik lavet noget, når jeg kom hjem. I mit frirum. Andet end rent praktisk og sådan noget, ikke?